Godmorgen og velkommen til jer begge to. Godmorgen. Tak for det. Lars Lilholt, først tillykke med jubilæet. Ja, men der er mange af dem jo. Så. Ja, ja, men det her det er jo altså et, som der bliver fejret blandt andet med denne her duet her. Hvordan pokker kom du på, at du skulle synge sammen med den meget unge Christian Hjelm? Jamen, jeg havde hørt hans plade og i radioen, og så købte jeg den, før vi billettede. Uh-huh. Og så tænkte jeg, at den måde, han synger på, og det høje leje, han kan synge, det tror jeg ville klinge godt sammen med mig. Og det gør det. Hvad gjorde du så derfra, ligesom at du havde købt pladen og tænkt, det vil jeg gerne. Hvordan kom kontakten så ligesom op at stå? Så fik jeg fat i hans telefonnummer. Det er sådan, man gør. Det er sådan, man gør, ja. Og så ringede jeg og sagde, jeg har en sang, vil du være med? Ja. Og så sagde han, jamen lad mig høre den. Og så sendte jeg sangen. Hvordan blev det modtaget dengang? Nu ved jeg ikke lige, hvor du var henne af, da du fik det her opkald, hvor jeg formoder, det foregik. Det er Christian. Ja, det er Lars Lilholt. Hvordan gik det? Jamen, han ringede faktisk midt i en produktionsøver til lige dagen, inden jeg skulle spille på Roskilde Festival her i sommer. Så det kom meget sådan pludseligt. Mm-hmm. Og som han selv siger, han sagde, hej, det er Lars Lilholt, du, så videre, så videre. Og hvad tænkte du så? Jamen, jeg var sådan lidt, wow. Altså, det var, men det, jeg ligesom synes var fedt ved det, det var altså, netop, at det var så på en eller anden måde mærkeligt. Mm. At det var også det, der tændte mig på en eller anden måde. Ikke? Og så selvfølgelig, da jeg hørte sangen, at det var en fantastisk sang, hvor jeg tænkte, at det ville jeg gerne give et go på. Så det endte jo faktisk med, at du tog toget til Skanderborg. Jeg tog toget til Skanderborg, ja. Og så blev du hentet ned på stationen af dig, Lars, og så kørte I studiet. Hvad var det så for en magi, der opstod der mellem jer to? Jamen altså, jeg sagde jo til ham, nu skal du bare være dig selv. Og synge den som om, at altså, hvordan har du lyst til at synge? Jeg er sådan en mand, der ikke ved, hvad jeg vil have. Men jeg er altid enormt spændt på, hvad jeg kan få. Mm-hmm. Og så fik jeg det, han kunne. Så det er ikke sådan, at du stod og tænkte, jeg vil præcis have, at den skal være på den her måde, og nu skal du have den til at lyde sådan? Det er ikke sjovt, altså. Det er altid sjovt at få noget, man ikke rigtig ved, hvad er. Kan du ikke lige prøve at forklare os, hvad den handler om? Fordi vi sad jo lige og blev enige om, det er en lidt kryptisk til. Ja, den starter, vi taler så mange forskellige sprog, vi rejser forskellige veje. Mm-hmm. Det er faktisk Kofi Annan, som jeg sad og så en dokumentar om ham, og så siger han, som hans åbningslinje, det er, vi taler så mange forskellige sprog, og vi rejser forskellige veje. Mm. Og de to linjer, den plankede jeg, og så startede sangen derfra. Ja. Og så handler den, jamen hvad fanden handler den egentlig om? Altså, jeg skriver alle de her sange igennem livet, for at finde ud af, hvad det er, de vil fortælle mig. Mm. Jeg tror... Det kan godt være, der går noget tid, før du finder ud af det, måske. Ja, ja, og den har en gåde i sig, og gåden er blandt andet titlen I skyggen af de første drømmespor. Men må det ikke, det er noget af det, vi bliver født med. Altså, vi bruger jo hele livet på at komme til os selv. Mm. Og vi er jo født som mennesker med personlighed, og jeg tror, det er skyggen af de første drømmespor. Christian, hvordan har du ligesom breaket den i din indie-kredse, at jeg tager lige til Skanderborg, der skal jeg lige over spille indspille en sang med Lars Lilholt? Jamen, jeg breakede den lige præcis som der faktisk, og fik en masse positiv respons på det, men også sådan en hvad gør du egentlig? Fordi igen, det var en lidt spøjs ting. Ja. Men det fede er, altså man kan sige, jeg kommer fra en scene, Lars kommer fra noget andet. Men det, jeg ligesom føler med den her sang, at det er et eller andet tredje sted, ikke? Altså, hvor vi ligesom mødes i en helt tredje ting, en ny ting med den her sang, ikke? Og det synes jeg også godt, man kan høre på en eller anden måde. Ja, der er så meget snak. Ved du hvad, jeg har ikke nogen karriere. Jeg har et liv, og det har været et liv i musikkens tjeneste, og jeg har været alle steder. Altså. Jeg står igennem på Roskilde, men det var bare i 83, ikke? Ja, ja. Så, og hvornår blev du født? 82. Ja, det var lige året før. Så, ja. Men hvad det så er blevet til, fordi jeg går ud fra, at det går op i en højere enhed. Er vi ikke enige i det? Det synes jeg, det gør. Det synes jeg også, det gør. Det er blevet bedre, end jeg kunne håbe på. I skyggen af de første drømmespor.